Så er det blevet tid til endnu en haveupdate. Og jeg kan lige starte hurtigt her. De ser lidt tørvelige ud efterhånden, de her solsikker. De har også stor kamp om pladsen og næringen. Jeg har taget en del af dem og plantet dem ud her, kommet lidt kompost i jorden, og så lagt noget champost ovenpå. Og så giver jeg dem noget vand en gang imellem. Jeg håber, de kommer. Det må vise sig. Så lad os smutte over i drivhuset en gang. Det fik jeg jo lavet færdigt her for, det ved jeg snart ikke, ikke så lang tid siden. Det blev faktisk, det blev skide godt, synes jeg. Det er jeg virkelig blevet glad for, so far. Og der er fire forskellige slags tomater. Og så en enkelt agurk. Og jeg har faktisk lige her for lidt siden, der har jeg taget alt det, næring, der er kommet af de brændnælder, jeg havde høstet, og så der var, det gav faktisk en halv liter, og det er sådan en spand, det jeg fyldte op. En halv liter, der, den har jeg så blandet op med 5 liter vand, og så prøvet at vande med det. Så må vi se, hvad det bliver til. Jeg tror, det bliver godt. Det er dejligt varmt herinde i dag. Og ja, så har jeg jo lige været nede og fylde spanden op igen. Så kommer vi til bedene. Det her, det er nogle, jeg tror nok, det er nogle bladbeder. Der er kommet to op af dem. Egentlig ikke så mange, så jeg tror faktisk, at jeg vil prøve den her jord. Lige over det her bed, den er meget, meget, meget sandet. Så jeg vil prøve de andre her, de er knap så sandet, så dem vil jeg prøve at så den igen, fordi jeg vil godt have noget mere af det der. Det her, det er hvad hedder det, spinat. Og der er jo kommet, hvad er der kommet op? Det er seks af dem er spiret og er godt i gang. Og den her, den høstede jeg på i går. Det er bare guf. Det her, det er majroer, der er kommet op stille og roligt. Det er egentlig for bladene jo, at jeg har plantet dem, så det bliver lidt skægt. Og hvad der kommer op? Der er fire, så er der også en, jeg kan se, der er en lille en på vej der. Og se om ikke også, det bliver godt. Og så sælge I her. Det er bare guf. Ærterne, masser af dem. De går bare til den, og hver en er kommet op af dem. Det er rigtig lækkert. Jeg skår lidt i henbærene. Der var noget visen noget foran, som er røget ned. Og så se lige her. Det er altså bare godt. Så er der jordbær. Jeg spiste det første for 4-5 dage siden eller sådan et eller andet. Ah, det er bare så lækkert det her. Det er helt vildt. Jeg går ud her. Det er faktisk grunden til, at jeg laver det her indslag nu. Det er, at jeg gerne lige vil vise, at de var her, men jeg vil også gerne høste dem, så jeg må jo hellere filme dem, før jeg fjernede dem. Nå, i det her bed, der har jeg det her lægekålsukker, som skulle være døde godt til, comfrey hedder det på engelsk, som skulle være døde godt til kompostering, men det er simpelthen ikke kommet. Jeg aner ikke, hvorfor. Det kan være, at den kære Michael fra forumet, han har mere held, end jeg har. Nu se. Og her, der har jeg har lige været nede, hernede bagved, der ligger der sådan en, jeg kan faktisk godt vise det, herovre. Det er landmanden, han har smidt en hel masse jord derover. Der er sådan et kæmpe sumpområde. Det er jo vel nærmest permakultur. hvad hedder det? Der er en masse pil dernede, fordi der er meget vådt. Så jeg har været nede og høste nogle pilgrene. Og afbarket dem fornede, fordi så skulle de efter sigende ikke skyde. Så det håber jeg ikke, de gør. Og så har jeg lavet sådan et lille fint stativ her, inspireret af Bonderøven fra TV. Og der har jeg tænkt mig, de samme fire planter, som jeg har stående, tomatplanter, jeg har stående inde i drivhuset, har jeg tænkt. Jeg har fire til nemlig stående indenfor, som godt kunne trænge til at komme ud. Og dem vil jeg så prøve her på friland, så at sige. Og så se, hvordan det virker. Så der er et lille stativ, som jeg forhåbentlig kan holde det op med. Det er vel stort set det. Nej, det er det faktisk ikke. Der er jo fire her, som jeg også har plantet nogle ting i. Man kan se her, det er begyndt. Er der ikke noget her, der er begyndt at komme? Nej, det er jeg ikke så sikker på, der er. Jeg kan faktisk ikke rigtig huske, at jeg har plantet. Jo, den ene er ærter. Når jeg rødbeder, har jeg kommet i den ene. Og jeg er kommet ærter i den her. Skulle jeg sige rigtige ærter. Og se her. Det er altså begyndt at komme. Den der, det er jeg ret sikker på, er en spire. Og den der også. Kan den få fokus på den? Nå, det kunne den ikke rigtigt. Anyway, det ser rigtig godt ud med de ærter her også. Yes, og så den sidste her, den har jeg bare sået til med radiser. Så det bliver lidt skægt at se, når de kommer. Og så har jeg fire bede til, som jeg... Ja, den ene af dem, det skal jo så være en bladbede, som ikke virkede så godt over i sandjorden. Så må vi se, om det virker bedre i det her.
Så det var opdateringen for i dag. Ha' det rigtig godt, og god sommer.